God aften, og velkommen til Kend Vennerne. Jeg er Mathilde Stod Jørgensen, og i dag har vi besøg af min rigtig gode veninde. Hej. Hej. Tak fordi du gad at komme. Det var da så dejligt at blive inviteret. Og seeren kender selvfølgelig ikke dit navn. Hvad hedder du? Jeg hedder Signe Skov Clausen. Okay. Hvor gammel er du? Jeg er 11 år. Det ved jeg selvfølgelig heller ikke. Skal bare lige. Har du nogle søskende? Ja, jeg har en lillebror og en lille søster. Niklas og Mie. Okay. Hvordan er de? Meget irriterende for det meste, men de kan jo også godt være søde. Og jeg skal bare lige sige, Niklas han er den ældste af Mie og Niklas. Bare lige. Okay. Så I ved det. Hvad med dine forældre? Mine forældre, altså de hedder Jette og Ulrik. Ja, de er bare så skønne. Okay. Er de skilt? Nej, det har de aldrig været. Eller jo, de har været ekskærester engang, men det er rigtig lang tid siden. Okay. Hvordan er dit hus? Det er stort. Det er dejligt, det er rummeligt. Nogle gange lidt irriterende. Men det er dejligt, at min dør ikke kan lukkes ordentligt, eller ikke kan åbnes sådan rigtig ordentligt. Sådan lillebror kan ikke komme derind. Okay. Har I flyttet mange gange, eller sådan noget? Nej, det er kun én gang, og det var faktisk kun nogle 100 meter væk fra, fordi min farmor og farfar, de flyttede, eller mine bedsteforældre kan man også kalde dem, men det er forskellige dyr. De flyttede til et andet hus, fordi de synes, det ville blive for stort, men de flyttede bare til et lige så stort hus. Faktisk meget mere rummeligt. Okay. Og så havde vi så aftalt med min fars bror, at vi så flyttede over, fordi de havde nærmest, eller ikke nærmest, men de havde for nogle 6 år siden, eller længere tid, flyttet ind i et hus, der hvor jeg bor tæt på, og så, ja. Okay. Hvad laver du i din fritid? Jeg går til kor, og så går jeg til gymnastik, junior mix. Ja. Okay. Hvad er den værste oplevelse i dit liv? Den værste oplevelse, det var nok, da jeg brækkede mit ben. Altså, Okay. lige her, sådan der. Okay. Og hvad er den bedste? Bedste, det var nok, da jeg fik min første kæreste. Ja, og jeg siger ikke mere. Har du oplevet et indbrud? Nej, men jeg har følt, at der var nogen, der stirrede på os. Altså, hvor jeg siger os, så er det min bedste veninde og Frederikke, jeg kender. Okay. Hvordan var det at være i den situation? Altså, det var ikke særlig dejligt. Det var, fordi min bedste veninde, hun havde det ikke særlig godt bagefter. Hun blev hele tiden bange, fordi Frederikke, jeg kender jo, det var ligesom, jeg kan ikke kalde det skræmt hende, fordi hun sagde hele tiden, der står virkelig en, jeg har det virkelig sådan, der står en og kigger på os, og ja, så blev jeg rigtig skræmt, eller min bedste veninde. Okay. Og nu har jeg nogle videoer, du lige skal se. Bang. Ej, stakkels rutsjebane. Nå, hvor sødt.
Det kunne godt være Niklas. Au. Så er vi siden. Ej, hvor sej. Ej, okay. Det er jo rigtig stadigvæk. Sjovt nok. Hvad synes du så om den video? Mega sjov. Okay. Ej, det var mega sjov. Det var rigtig, rigtig sjov. Hvor mange stjerner vil du give den? Jeg tror, jeg vil give en... 8,5. 8,5? Ud af 10. Det er rimelig godt. Rosa. Og nu begynder vi den anden video. Den falder ned. Kommer ikke ud. Okay, den ser. Ej. Nobody wants this couple to have a baby more than the cat. Ha ha ha. I think this ball pit should have a one-cat limit. No. Ej. Easy, Goldie. You're not supposed to cross a black cat's path. Væk hund. Væk. Nej, jo, det var hun. Jeg kommer efter dig. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg. Nej, farvel. Excuse me. A word of advice from the dog. Okay. It's time to switch to decaf. No. Fri. Hvad synes du så om denne video? Hvis jeg skal give den stjerner, så ville det nok være en 7 eller en 6. Okay. Så midt imellem. Der. Okay, så den første var bedst. Mm. Okay. Nu kommer der lige nogle flere spørgsmål. Ja. Hvorfor noget musik lytter du til? Jeg lytter meget til pop, sådan Selena Gomez, eller One Direction, eller ja, så lidt Justin Bieber. Okay. Nogle gange synger han faktisk rigtig godt. Så Ja. altid. Ja. Vil du kalde dig fan af de musikere, du lytter meget til? Altså, så jeg Selena Gomez, ikke? Ja, altså, jeg er rigtig meget fan af Selena Gomez, og så er jeg også sådan midt imellem One Direction, men altså, jeg er også fan af Justin Bieber, var ikke så meget, som jeg er ved Selena Gomez og One Direction, så altså, nogle gange så, det er ret forskelligt. Der er mange, der siger, at de ikke kan lide ham og sådan noget, for at føle sig lidt mere populær, og nogen siger, at de godt kan lide ham. Som en fra min klasse, hun elsker ham over alt på jorden. Okay. Og jeg nævner ikke navn lige nu, hvis de ikke gider have det så. Ja, okay. Og vi har desværre ikke mere tid, men tak fordi du havde gad at komme. Og det var så alt for Kendt Vennerne. Tak for i dag.